Når man er arkeolog, så er det vigtigt altid at have fokus på det landskab, som de arkeologiske laven de ligger i. Bopladserne har typisk været orienteret mod bestemte ting i landskabet. Det kan være have, det kan være en å, det kan være mange andre ting. Så derfor er man nødt til hele tiden at have fokus på, hvordan kan landskabet have udviklet sig igennem tiden. Ser landskabet ud i dag, som det gjorde på det tidspunkt, hvor mennesker de boede på stedet. Og her sidder vi nede på Havsmarken på Ærø og kigger ind i en kystskrænt med et mægtigt stenlag. Er det rester af en syndflod, der har været her? Er det rester af en stenalderboplads, der har ligget op på land? Er det noget helt tredje, der har aflejret de her bunker af sten? Det er faktisk næsten en hel meter sten, der er lagt på her omkring 2 meter over havets overflade. Jeg har et rigtig godt bud på, hvad det er, der kan have aflejret alle de her sten. Nemlig en katastrofe, der ramte de indre danske farvande i november 1872. Igennem flere dage der havde en kraftig storm fra nordvest presset vand ind i hele Østersøbassinet. Og pludselig under højvanden, og da vandet det var stuet i Østersøen, så vendte stormen, og så kom vandet ellers retur med Østenstormen og ramte de østvendte danske kyster med en enorm kraft. Det gav kolossale oversvømmelser på øerne syd for Sjælland, men også på store dele af det sydfynske øhav. Og det kan faktisk være præcis den her novembernat i 1872, at havet har stuet herud fra Havsmarken og har smidt de her enorme mængder af sten op. Det er klart, når vi arbejder som arkeologer her, skal prøve at forstå, hvordan har vikingetidens landskab og forhold mellem hav og land været her på det tidspunkt, så er vi nødt til at regne den her bunke af sten fra og forestille os, at noget af den gamle overflade kan være eroderet væk. I Danmark har vi en over 150 år gammel tradition for at arbejde tæt sammen mellem arkeologer og geologer om landskabsrekonstruktion, og det er det her faktisk et rigtig godt eksempel på. Det er næsten sådan en hel lærebog i geologi, vi har placeret herude i kystlinjen.